Prøv at forestille dig en knaller, der kan klappe sammen. Altså, jeg kan i hvert fald ikke forestille mig det. Men hvis du kunne tænke dig at se, hvordan sådan ser ud, så se med her. Der er nemlig en knaller herinde på bagsiden. Hej. Det er dig, der har den famøse knaller til salg. Ja, det er den. Altså, det er jo ikke så tit, man lige hører om en knaller, der kan være på bagsædet. Nej, der findes ikke så mange af dem. Den ser altså også virkelig speciel ud. Ja. Skal vi ikke have den ud af bilen? Jo, lad os få det. Er den tung? Altså, den vejer jo 42 kilo, når den er uden benzin og olie og alt muligt andet. Det er jo det samme som mig. Når den er til at slippe rundt på, den er designet til at skulle stå bag en bil. Jeg er spændt på, hvad du gør nu. Hvad skal der ske nu så? Den er ikke færdig nu, vel? Den er ikke færdig nu. Så hvis vi skal ud og køre på den, så skal vi nok have... Vi skal både have sæde og styr, tænker jeg. Så der er kopper ovenpå. Det piller vi bare lige af. Ej, hvor sødt. Og så har du styrene. Der sidder sådan nogle dreje. Vi så herovre. Ej, hvor er det sjovt. Og for at den skal være helt lovlig, så skal der jo også være spejle på, og det er der faktisk også. Jeg har fået lyst til hele tiden at sige, hvor er det sødt, men det er meget sødt, ikke? Og det er nemmere end at samle et skab i IKEA. Ja. Det er da gået rimelig hurtigt indtil nu. Sådan der. Så sidder det fast. Det knaller den i sin store form. Sådan står den i sin store form. Så det er jo en totakters knallert, og det er en gammel en. Så ja. I modsætning til nye knaller, der, hvor du har en elektronisk tænding, hvor du lige drejer en nøgle, og så sparker det hele i gang. Ja. Så skal vi faktisk starte den her ved at sparke den i gang med sådan en pedal, der står hernede på siden. Nå, på den måde. Ja, den her knaller er unik på mange punkter, synes jeg. Fordi ja. Det er unik, den kan klappe sammen, men når den er klappet op, eller hvad man siger, foldet ud, så er den jo også rimelig unik. Den ser da rimelig speciel ud. Den ser speciel ud. Det tætteste, jeg har hørt, det var en, der kom forbi og sagde, at det ligner lidt en Pikachu. En Pokémon i fuld form. Det er da rigtigt nok. Men den er meget lav. Den er meget lav. Er det med vilje? Det er sådan, den kan stå i bilen. Det er ikke til børn, den er til voksne. Den er til voksne. Det er jo en japansk cykel, og den er jo tiltænkt til at skulle køre rundt i en stor by som Tokyo eller lignende. Hvor der er svært at finde parkering. Hvor det er svært at finde parkering, og det er svært at komme omkring. Kom omkring, ja. Og det kan den der i hvert fald. Det er altså smart. Og da jeg så den, så tænkte jeg bare, at jeg skal eje den. Jeg har selv kørt motorcykel i nogle år. Og okay, det er sjovt, du siger motorcykel, fordi nu vil jeg lige præsentere dig for noget, jeg tænker, som godt kan være lidt et diss. Ikke? Ja, men kom med det. Men motorcykel, det er sejt, ikke? Ja. Og så er der scooter. Ja. Så knaller, og så tænker jeg, samme klappe i knaller. Det var ligge nede. Det lyder virkelig øv. Ja, det lyder helt åndssvagt, altså, når man tænker det. Er det sejt nok? Og du kommer fra motorcykel, siger du? Så jeg vil sige, når man har kørt motorcykel noget tid, så tror jeg, man når et punkt, hvor det der med at køre hurtigt og køre baghjulet og være cool på den måde, det er ikke det, det handler om. Det er ikke så sjovt mere. Og så tror jeg mere, det bliver et spørgsmål om charme. Og hvis der er noget, den har, så er det spandefulde af charme. Det kan du godt bilde mig ind. Jeg kørte en tur i Aarhus, hvor jeg lige skulle have den i gang og sat den op. Ja. Der var folk, der stoppede med, altså tog hele kameraet frem og filmede og tog billeder. Topfarten på den er 30 km i timen, og den kommer ikke særlig hurtigt op. Det sker, men det tager det en tid. Det er en ærlig sælger, det kan jeg godt lide. Godt, jamen skal vi få den startet op? Ja, lad os give det et forsøg. Okay, første forsøg. Det skal være godt. Så. Det er ikke så mand. Altså normalt ville det være rigtig mandigt at stå sådan dum, ja, så bare stå, og så er det måske en lille en. Så speedometeret, det står her. Så skulle der gerne være lys på os. Ja. Og det har faktisk også et horn. Ej, hvor sødt, må jeg høre det. Vi kan prøve. Ja. Jeg håber, det ser sejt ud. Det gør det ikke. Fedt. Er det okay, at lige drejer sådan så? Ja. Du prøver bare. Det ser slet ikke sejt ud. Yes. Okay, nu er det med. Åh, hvor er det sjovt. Hallo, mand. Hvad så, Johnny? Hvad så? Hvad laver du her? Så går den bare ud. Værsgo. Ja. Ej, tak for turen. Her. Nu kan jeg høre mig selv igen. Ja. Ej, hvor var det altså sjovt, Allan. Ja, det er godt at høre. Og den er også god til sådan en som mig, som ikke er så glad for far. Ja. Og jeg kan lide min cykel, jeg kan lide, at jeg ligesom er til stede i fortovet, eller hvad man siger. Og det er man her. Altså, det føles ikke så farligt, men der er alligevel mere fart på, ikke? 0-30 på en lille weekend, og så... Ja. Og helst gerne ned og bakke i medvind, så er det fint. Jeg sælger den til en rigtig køber, så hvis der kommer nogen, der vil give den rigtige pris for den, så må de købe den. Og jeg har ikke travlt med at komme af med den. De bliver solgt i England for omkring 55-60.000. Hvad har du sat den til salg for så? Så den står til 45. Okay. Ja.
Ja, det er også meget færre pris, så hvis de andre koster 65-60. Ja. Noget af det, der går i stykker på dem, ikke? Det er sådan noget som klistermærkerne, så der sidder Honda-klistermærker på dem. Nå, det har den på stadig. Her, stadigvæk, de originale klistermærker. Og så det her underlige skilt bagpå, som jeg kan ikke læse, hvad der står. Men, det kan jeg da fortælle dig. UP op. Ja, der står op, og så er der et vinglas. Selvfølgelig er det, fordi den spilder olie, hvis den lægger den forkerte vej. Nå, det er det. Men hvorfor er det vinglas, ja? Og hvorfor er det et vinglas? Ja, jeg synes, det er lidt sjovt. Det har noget, japansk charme, ikke? Hvornår den fra? Har vi snakket om det? Så den her, den er fra 83. De blev lavet mellem 81 og 83. En relativt kort periode. Altså, man kunne købe den som et tilkøb til Honda City-bilen på det tidspunkt. Ja. Du fik bilen leveret, og så stod den i bagagerummet, og så er der sådan nogle klammer, der var sat fast i de her krogehuller, der er her omkring. Ja, okay. Og det var sådan set det, der var tanken, ikke? Så du kunne trække den ud og så køre videre på den. Så her foran, der sidder der sådan en wire, man kan trække ud her. Nej, hvor sødt. Så du spændte den rundt om et eller andet, hvor du skal have den til at sidde fast, ikke? Og så er den låst. Så bare fordi den er gammel, er den jo ikke dum? Den er gennemtænkt. Det er den. Ja, den skal indregistreres, ikke? Den skal jo indregistreres, ja. Ja. Min eneste frygt er at finde ud af, hvad er det for en motor eller en knald, der ligger nedenunder, ikke? Fordi det har noget at gøre med, om den er type godkendt til at køre og sikkerhed og det ene og det andet. Der er en masse regler, som man skal gå ind under for at få det her til at gå op, ikke? Okay. Det lykkedes nogen at indregistrere dem tidligere under et andet navn. Jeg tror, der er en anden knallert, som har det samme stel og samme underbygget maskine, som også er godkendt. Okay. Og det skulle vist være okay. Jeg kender ikke reglerne. Allan, tak fordi jeg måtte se din helt særlige knaller. Det var så lidt. Tak for turen. Jeg håber, du får den solgt, og så vil jeg lige høre mig til den her med hjem. Jeg synes, jeg ser så sej ud at stå sådan her. Altså, den passer godt til dig, så jeg tænker, at den kan du bare tage under armen. Den håber jeg bare. Den følger den med. Det hjelmen følger med, okay. Skulderen. Det er meget godt lige at få med. Held og lykke med salget i hvert fald. Jo, tak.